I den her video viser jeg, hvordan I henter en Excel-fil ned fra Nordea og importerer den ind i Economic. Det første vi gør, det er, at vi lige går ind og vælger vores dato. Jeg tager fra den 1. juli til 30. september. Sådan der. Så har den hentet datoen, eller alle posteringerne for datoen på banken. Og vi skal så have det her ned i en Excel-fil, og det hedder så bare CSV-fil herinde i Nordea, da det er det filformat, de bruger. Så der trykker vi. Så kan vi se, at vi hernede har fået downloadet Excel-filen. Og så kan man lige åbne sin Excel-fil her. Og så kan vi se, når vi kommer ind her, at den ligesom har alle datoen hernede. Det her skal vi lige sortere i en gang. Dem vi skal bruge, det er datoen, det er beløbet, og det er en beskrivelse. Det vil sige, alt andet, det kan vi egentlig bare slette. Så man ligesom trykker her på C-kolonnen, og så holder man venstreklik nede, og trækker den over til E, og så trykker man højre, eller højreklikker, og så trykker man slet. Og vi gør det samme med D og E igen. Sådan der. Kan man lige hurtigt dobbeltklikke her på C'eren. Og på A'eren. Sådan der. Det her, det gemmer vi ned, så der går vi ind i filer. Gem som. Gennem C. Og jeg lægger dem bare på min skrivebord. I styrer selv, om I vil ændre filnavnet. Altså, man kan godt, men i mit tilfælde lader jeg den bare stå som som 3. kvartal 2021. Gem. Sådan der. Så lukker vi bare den her fil ned. Og så kan I se, at hvis vi minimerer, at vi har den liggende her. Så skal vi indlæse vores Excel-fil til Economic. Så vi starter med at gå ind på Economic. Ja. Der lukker I selvfølgelig bare ind normalt og kommer ind på den her side, der hedder hjem. Og så skal vi over i regnskab. Og ned i den, der hedder bankafstemning. Og så skal vi vælge den måned, vi starter i vores Excel-fil. Så for mig er det den juli, og det er i 2020. Står heroppe. 2020, juli. Yep, så det er rigtigt. Og så trykker vi importer CSV-fil. Kommer det her vindue op, og der skal vi over i valgfil. Og så skal vi ind og finde den fil, vi har lagt ned på, eller hentet fra banken. Og jeg lægger den på skrivebord og kalder den det her, så den trykker jeg på. Og åben. Så kan I se, at den ligger her. Og så skal man lige trykke indlæse fil. Sådan der. Så her, det her op, det tilsvarer så det, vi har i vores Excel-fil. Så det er jo rigtigt nok, det skal vi ikke gøre så meget ved. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er den her, der hedder spring linje over, der står 1. Og det gør der, fordi at den første linje, vi har i vores Excel-ark, der står overskrifter, og dem skal vi ikke have mere over i Economic. Så derfor siger den spring linje 1 over. Så det er rigtigt. Og så skal vi ned i den her, hvor I kan se, at der står datotekst og beløb, og så står den kolonne, det skal være i. Og der skal man ned og kontrollere, at vi har den rigtige kolonne. Det vil sige, at dato, det skal gerne være kolonne 1. Jamen det kan vi jo se, det tilsvarer det her. Det er jo rigtigt nok. Så står der så tekst, og der står så kolonne 2. Jamen det er jo ikke rigtigt, fordi det er jo beløb, vi har her. Så derfor skal vi rette den til kolonne 3. Og så kan I se her, at vi har beløb, som siger kolonne 3, og den skal jo så være kolonne 2, der står her. Yep. Så står det rigtigt. Og så trykker vi importer data. Så kan I se, at vi har indlæst de posteringer, der nu er i vores Excel-fil, og det vi bare trykker bare luk. Sådan der. Får vi også lige sådan en flueben hernede. Kan vi bare lukke. Så kan I se, at vi hernede får alt for juli. Og så hvis jeg kigger et tak længere hen, så ligger alt for august. Og et tak længere hen, september. Og så ligger der så ikke mere end det. Så det svarer til alt det, vi lige har hentet ned i Excel. Så nu kan I egentlig bare trykke her på dato. Og så kan man trykke overfør.
Og så kan I her vælge at give min bilagsnummer og kontonummer osv. Og tryk overfør til kasseklæde, når I er klar.